Goddag, folkens, og velkommen til en episode af Pixelmon. Og jeg spiller med min fætter Mads. Jeg taler med min fætter Mads. Og jeg fandt den her lille by for cirka 5 dage siden. Sparrow! Nice. Og den bedste ting jeg fandt. Hvad? Godt. Den bedste ting jeg fandt var det her bjerg. Hvad? Bedste ting jeg fandt, det var det her bjerg. Fordi jeg synes bare det så sejt ud. Og så gik jeg rundt om det en dag. Så gik jeg bare rundt om det, folkens. Og lige pludselig så stod det der. Bum! En indgang. Og så satte jeg et skilt, hvor der står Morten Base. Jeg tror lige, jeg sletter det der skilt. Jeg tror ikke, jeg har brug for det. Og det dårlige ved det er, der er bedrock. Men det er under vand, så de ikke så godt kan se det hemmelige skjulested. Og jeg har selvfølgelig valgt Charmander. Han er bare så sød. Charmander! Ja, du må ikke tage nogen. Og så skal I se noget andet interessant, jeg fandt. Jeg fandt et meget specielt træ ude i en skov. Jeg vil selv lige vise jer det. Jo, ser I, hvis vi går den her vej, så fandt jeg Holy World! grunden til, at jeg har nogle ressourcer, det er fordi, at inden jeg startede optagelsen, fandt jeg nogle ting. Charmander! Hvis jeg lige kan finde den, og jeg fandt noget meget interessant ude i en skov. Et jungletræ ude i en skov. Den her vej. Der er lige vokset et træ. Den er udviklet sig. YouTube, Morten har en kæreste. Det passer ikke, YouTube. Det passer ikke. Og jeg mener det. Masser af en kæreste. Hvor? Hvad? Hvem? Hans computer. En kæreste. Se. Det var noget spøjst, jeg fandt. Og så begyndte jeg at hakke det lidt ud. Og Morten så måske gift han for 10. Så. YouTube. Ja, det var i hvert fald. Okay. Jeg kommer. Okay, YouTube, jeg skulle bare lige vise jer den her by. Jeg skulle lige vise, jeg havde fået Charmander. Og de der dutter dat. Charmander! YouTube. Ja. Og hvad fanden det der? Altså, Du burde faktisk
Nu kommer vi. Nu ses vi YouTube, og næste gang, så laver vi den her. Hej hej.